til Senior TV. Det er igen blevet fredag, og vi er klar med følgende program. Først en udsendelse om en kvinde, der har et usædvanligt erhverv. Hun er nemlig violinbygger og har eget værksted. Vi er på Vesterbro i København, omgivet af kraftig byfornyelsesarbejde, hvor Lise Jørgensen kører sin egen violinfornyelsesforretning på Gasværksvej. Lisa, i hvor lang tid har du været violinbygger? Jeg har haft min egen forretning her i 8 år. Og før det har jeg arbejdet i Tyskland og i Schweiz og gået på skole i England. Så alt i alt har jeg været violinbygger siden 1981. Så du har uddannet dig rundt omkring? Ja, der findes ikke nogen uddannelse i Danmark. Så jeg var nødt til at tage på skole i England for at lære at bygge violiner først. Og så arbejdede jeg bagefter på reparationsværkstedet i København et halvt år, og så i Tyskland og i Schweiz. For at lære noget mere, simpelthen. Og også for at komme ud og lære lidt om violiner. Er der noget, der gerne vil uddannes som violinbygger? Ja, jeg får tit forespørgsler, men jeg tror faktisk, det bedste, man kan gøre, det er at tage på skole i udlandet. Fordi hvis man lærer af en person, jeg kan lære en masse fra mig, men det bliver kun én persons viden, der så bliver givet videre. Hvis man er i lære i Danmark, så skal man ud bagefter og samle nogle flere erfaringer og lære noget mere af andre. Ellers så bliver det for enøjet, for sammenspist. Man er nødt til, i den her branche er man nødt til at tage takter til alle mulige forskellige mennesker. Efter uddannelsen, hvad er så den næste skridt? Hvor der kommer mange gode instrumenter igennem. Fordi der, hvor de gode instrumenter kommer igennem, der bliver der også lavet fint arbejde. Og der har man mulighed for at prøve så meget som overhovedet muligt. Det vigtige, det er at komme ud og få erfaringer og lære af andre. Lære af mange forskellige og lære af de gode. Er der en masse, man ser op til? Ja, der er nogle store firmaer, som laver rigtig godt arbejde, og hvor værkstedet som sådan er et godt sted at arbejde, fordi der sker en masse ting, og de udvikler nye ting. Det er selvfølgelig ikke nyt, når det drejer sig om restaurering, fordi det er jo et spørgsmål om at gå tilbage. Men det vigtige, ligegyldigt om man reparerer eller man bygger nyt, det er at se så mange af de gamle klassiske instrumenter som muligt, fordi det er det, man lærer af. Netop fordi violinen er en ret fast form. Så man skal se så meget som muligt, så kan man så begynde at lave sit eget senere hen. Består dit arbejde mest af reparation? Ja, det er det, jeg laver udelukkende. Og det gør jeg først og fremmest, fordi jeg synes, det er sjovt. Det er det, jeg godt kan lide at lave. Jeg kan godt lide at få gamle violiner ind, og så når de går herfra, så kan de spille. Så ja, det kan de også før. Der er også en masse vedligeholdelse, men der er også store reparationer, som er det spændende. Så det kan jeg godt lide. Hvad vil du sige er den mest hyppige reparation, du laver? Det er vedligeholdelse, rensning, og når gribejlet bliver slidt, så skal det høvles af, og der skal en ny stol på. Og det er sådan almindelige vedligeholdelsesting. Der er jo masser af slid på sådan et instrument. Det er et værktøj, man laver musik med, man har det i hånden hele tiden. Så det bliver slidt. Så det er der masser af. Ren vedligeholdelse, lak, reparationer. Når du får sådan en gammel instrument ind for reparation, er der problemer med at skaffe det samme slags træ, for eksempel? Faktisk ikke, nej. Fordi der bliver ikke sat ret meget nyt træ i. Man gør alt, hvad man kan for at bevare det gamle. Så hvis der nogensinde bliver sat nyt træ i, så er det ganske små stykker. Og det har jeg en hel del af. Der behøver man jo ikke store mængder af det. Så nej, det er ikke noget problem. Hvad for en slags træ er det, man bruger? Det er grantræ. Ligesom klangbunden i klaver er også grantræ. Fordi det svinger godt. Det er blødt, men det er relativt hårdt alligevel. Det er stærkt.
Så er det ahorn på bunden. Og det er den særlige type ahorn, som vokser nede på Balkan eller i Sydeuropa, som er flammet, så der er spil i det. Og så er det sorte af ibenholt. Og det er vel nærmest det. Hvad fejler den violin, du har i hånden? Det er sådan en standardreparation. Den havde et meget tyndt gribret, som ville blive høvlet igennem, hvis jeg gjorde noget ved det. Så den skulle have et nyt gribret og en ny oversadel. Så skal den have en ny stol. Og så er den meget slidt på lakken, så den skal have lidt beskyttelseslap og shines op og gøres pæn. Så det er sådan ret standard. Det er simpelthen ting, der skal gøres for, at den fungerer godt og ikke bliver slidt eller ødelagt. Hvad koster sådan en reparation? Det nye gribret er lidt dyrt, så den kommer op på en 5-6.000 kroner. Hvornår blev de første violiner bygget? Det gjorde de i midten af 1500-årene. Der er sådan lidt forskellige meninger om, hvornår de egentlig opstod, men de tidligste, man kender, de er fra omkring 1550, begyndelsen af 1500-tallet.